Er der nogen for det? Du kender det godt. Du skal lige til at sige noget. Men så kan du ikke sige det alligevel. Nu skal vi... Du føler aldrig, dit ordforråd er tilstrækkeligt. TV-Bixen præsenterer Robin Talk, en salve, der får din mund på glæde. Robin Talk indeholder det aktive stof laktisk oxymetalamino. Og du får det i den store krukke af keramisk kevlarnatinol, som både pynter og beskytter. Hallo, jeg er der. Du vil nu blot med én påsmøring kunne lade ord storme i op til 45 minutter. Jamen altså, der er for eksempel sådan noget med at snakke med pigebørn, ikke? Det er sådan, det bliver rimelig træls over rimelig hårdt, ikke? Tror nok, jeg gør. Nogle gange vil de bare snakke. Det er jo ikke altid lige nemt. Specielt når jeg ikke har så meget at sige til dem. Jo, okay. Det, jeg synes, vi snakker om, det er, at der er ost, bingo og skruer. Det fik jeg altså integreret lige. Du får Robin Talk for den sølle pris af kun 499,95 rigsdaler bat. Hvad var det, nogle spørgsmål? Nej. Så gik jeg lige på toilettet, og så tog jeg lige den der smart krukke frem der. Så tog jeg lige lidt Robin Talk, og så kom jeg bare ind, ikke? Stod bare og snakket med en team. Prøv at jeg stod bare og snakkede totalt herlækker dame. Stod bare og snakkede med en team, ikke? Jeg snakkede bare hele tiden og snakkede om alt muligt der, og viste alle mulige billeder der. Og jeg har nogle billeder der, hvor vi er nede i Spjald og sådan noget der. Jeg har et billede af min svore chef, og fortalte alt muligt fedt om den der, min svore. Og det var bare sådan noget, så fedt, ikke? Og når jeg møder nogle venner, som jeg ikke kan huske på grund af mit delirium, så kan jeg snakke igen. Tak. Delirium, det ved jeg ikke, om det kalder lægerne. Det lyder som en sydhavsø. Men du får også The Fantasy Place i gambiansk polyesterlaminikkel, som holder dig varm. Og du får også videoen Flammende Fødder, det største hit inden for genren Impro Square. Et helt nyt koncept opfundet af virtuosen Luxus Lars. Du får klassikere som The Lord and Do-Si-Do, The Billy Jim 99, There Boy, Get Out of My Property. Men du får også klassiske duetter som You Square My World med Michael Jackson, I'm a Square for You med Britney Spears, Spændt op til Square med DGP, og det er mig, der står herude og danser Square med Thomas Helmig. Produkterne fås kun i TV-Bixen, så ring nu! Du får total Robin Talk, du får videoen med Luxus Lars. Tryk lige, du skal over og fatte telefonen, inden det går galt for dig, fordi det gik i hvert fald ikke galt for mig. Hej Christina Mus, det er mor. Jeg er inde i fjernsynet.